musen, den lå sådan inde bag os derinde. Jeg ved ikke, hvordan den er kommet ind, men det må have været en lille babymus, og så kravlet ind et eller andet sted af nogle huller. Så det var... Okay. Det var majsbær. Nej, så jeg tog handsker på, og så måtte den bare ryge ud. Ja, jeg kigger efter nogle mulige væskeskader. For at finde ud af, om det her bundkort til en MacBook her, om det er væskeskadet. En typisk arbejdsdag, det er spændende. Det er alt lige fra skærme, der er smadret, til mainboards, der skal skiftes, iPads, der skal repareres, mobiltelefoner. Man bestiller reservedele. Man opdaterer sagerne, kommunikerer med kunderne, giver tilbud. Det er glædeligt. Skal du bruge den ud til kattehøjskolen? Ja, det skal den. Ja. Det starter jo helt tilbage fra min barndom af, hvor at vi havde en meget gammel computer, og før de fik harddisk, og den skulle jeg jo gerne spille nogle computerspil på. Jeg har splittet mange ting ad og smadret ting og brændt meget af. Altså, min far kaldte det lærepenge. Det giver ham ret i. Jeg har lavet rigtig mange ting. Jeg har også fået stået på enkelte gange. Min gode ven, Stig, som oprettede den her butik, og som startede den til start, og sådan noget dertil, hvor han er nu. Ja, jeg har noget med MyPhone. Og jeg har arbejdet sideløbende i et andet firma. Og så har jeg jo haft Stig. Jeg har set Stig være sådan lidt stresset og lidt. Og så en dag, så tilbød jeg min hjælp. Jeg ringede til ham og sagde, hvis det er, at du har brug for hjælp, så må du give kald. Så vil jeg med glæde skifte arbejdsplads. Nu er der strøm på, ikke? Og det behøvede han ikke meget betænkningstid til at svare på. Og siden da, så startede jeg her. Det værste, vi nogensinde oplever, synes jeg, det er, når der er tis i computerne. Ja, der var også telefonen. Altså, der står som regel udenpå, altså har været tabt i toilet. Ja. Ikke? Det er sådan eller, set. Eller har været våd, står der, og så står der parentes toilet. Ja. Og så er det der, man sådan... Ja. Var der så trukket, eller hvad? Der er der også handsker på, og så hold vejret. Og så lige test, er det nu rigtigt? Ja, det er det. Og så ned i en pose. Det gør vi ikke mere ved. Der vil helt sikkert, om ikke blive mere at lave, så tror jeg på, at der vil være lige så meget at lave i fremtiden. Komponenter i elektronik, det vil sige, alle den indmad, der er, bliver mindre og mindre.